Han har været henvist til tider som lå 9 over 11 sekunder, og spørgsmålet er så, om han kan gøre noget ved det nu. Hvor Sten Pedersen har kørt 3 tider under 11 sekunder. I venstre bane er det Rasmus Jensen i en Chevrolet Camaro 628, men han bliver statist i det her løb, det tør jeg godt love. Og det er jo ikke så godt, man skal nå at skifte gear inden da, men